Jeg tør næsten ikke. Den er stadig sur, den er stadig sur. Pro Gamer er det fedeste merch, jeg har lavet. Og der er nyt stof. Tjek hele kollektionen ud i dag på comkeen.dk. Hanuks, det er Comkeen, jeg rapporterer direkte fra den farlige ende af en demonic mesopithecus, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som en er fra min. Den er rigtig, rigtig god. Jeg vil ikke stå der, hvis jeg og dig, og du skal slet ikke se så interesseret i, hvad der sker lige der, fordi det er livsfarligt, som du kan se, at stå lige her. Man kan få den lige i hovedet, ikke også? Vi rapporterer direkte, at vi har fået 2 æg. Jeg vidste ikke engang, at de lagde æg. Demonic mesopithecus. Kan vi bruge demonic æg til noget som helst? Lad os lige lægge dem ind i vores æggemaskine. Det kan være, der er lagt den var der. Pff, jeg har egentlig haft den derinde, så det kan være, der ligger demonic æg herinde. Er det noget, vi kan bruge til noget? Vi har 23 demonic æg, plus sikkert noget. Vi har stået demonic lort. This seems explosive. Oh god, hvad kan vi med det? Oh nej. Okay, det skal vi lige gå lidt væk fra basen med det her. Er det lort, vi kan kaste på folk? Kan jeg samle den der op? Er det en eksplosiv lort, det der? Der står weapon. Oh god. Så hvis jeg tager den her. Oh nej. Oh nej. What the crap? Oh man. Jeg må være faldet i søvn op ved krystallen igen. Jeg har altid de vildeste drømme, når jeg falder i søvn herop. Jeg tror det er krystallen, der har en eller anden magt over mig, men jeg drømte, at jeg kom til at dræbe alle mine dinoer. Eller i hvert fald største del af dem. Lad os lige se. Og heldigvis ser det ud til, at det bare var en drøm. Thank god. Og jeg drømte, jeg kastede med eksplosiv lort fra abens numse. Og den dræbte alle mine dinoer. Men heldigvis var det bare en drøm. Nå, okay, men vi er friske. Vi er klar igen. Vi er klar igen. Så lad mig lige vise jer, hvad jeg har gjort siden sidste episode. For det første, vi har fundet ud af, hvad den hedder. Det hedder en Book Dry Store, ikke også? Og denne her har vi nu sat til, og bare lidt, den laver bare jerky. Den laver bare jerky en masse nu. Herinde, der laver vi bare meats en masse, så ja, det kører bare, du ved ikke også. Jeg er lige nu ved at lave en lille smule mere gasoline der, bare fordi vi skal lige fylde lidt mere i her. Gasoline, der. Vi skal have lidt selv. Ikke også til motorsaven. Til motorsaven skal vi altid have lidt. Men jeg tænker, at vi skal ud og se, om vi kan finde os en Celestial i dag. Vi skal også prøve at breed dem her. Jeg har ingen idé om, hvordan breeding settings er på serveren. Så det kan være, at det bliver en kæmpe katastrofe. Men jeg har i hvert fald været inde og gøre sådan, så man kan breed dem. Nå, okay. Så er vi bare lige tørstige, eller hvad? Så tager det bare lige en drej. Jeg har været inde og ændre, så vi i hvert fald kan breed demonics og Celestials. Så jeg tænker, at vi starter med bare lige at sætte den til at mate. Og så ser vi, hvad de gør. Power up. Jeg tør ikke gøre noget med dem her. Jeg tør ikke gøre noget. Nej, pas på. Pas på. Det er ligesom nitroglycerin. Ikke også? Vi tager lige de der æg der. Det er ligesom nitroglycerin. Hvis du tager det, hvis det er ustabilt. Det kan risikere, at sprække i luften. Okay, lad os lige sætte dig på behavior enable mating. Og dig behavior. Det kan være, at settingsene slet ikke er til, at vi kan gøre det. Lad os prøve at se. Okay, det går rimelig hurtigt med at blive gravid. Jeg er ret sikker på, at de her, de bare spytter en baby ud med det samme, egentlig. Omvendt, så er de lige lagt et æg. Æber lægger ikke æg. Æber er pattedyr, ikke også? Vi nedstammer fra æberne, eller i hvert fald en fælles forfader. Så de lægger ikke æg, det er pattedyr. Så det er jeg lidt spændt på. Det er jeg lidt spændt på, men ellers så tænker jeg, at vi skal ud og lave en Celestial i dag. Jeg har ikke rigtig set, hvad der er på serveren, men jeg går ud fra, at der er noget cool. Jeg tror, vi har Celestial. Vi har én Celestial Kibble. Om det er nok, det ved jeg ikke. Det ved jeg simpelthen ikke. Men jeg tænker også, at vi skal op, og så skal vi prøve at lære. Det havde jeg glemt. Lige nu bruger vi den her, ikke også? Og den er fin nok, men lige så snart vi skal op og nok noget, der vildere ud, end det vi, altså Omega er sådan noget, og Demonics og Celestials, så skal vi op og have noget endnu større. Vi skal have noget mere vanvittigt. Eller hvis vi vil lave en Reaper King, eller Reaper Queen på et tidspunkt, og det vil vi rigtig gerne, så skal vi op og have noget vildere end det her. For at lave noget, der er vildere end det her, så skal vi bruge, ikke noget? Origin. Vi skal bruge Origin Infused Narcotic, og så skal vi bruge Origin Blood. Og det kan godt være, at vi kan dræbe en Origin nu, hvor vi har dem her. Så det tænker jeg også, vi skal prøve. Origins, det er sådan stage over primals. Og de er, altså, jeg tror de er 100 millioner, 300 millioner, 400, 500 millioner i liv. Jeg tror også, vi kan tæmme dem, men roligt.
Der er vi ikke nu, vel? Der er vi ikke nu. Vi tager det stille og roligt i den her sæson. Vi skal ikke rush os igennem noget. Vi har ikke travlt. Vi skal bare passe på, at vi ikke træder på lorten. Okay, skal vi lige, vi fjerner den lige, så du ikke laver en baby ud i lorten. Det vil være ærgerligt. Demonic monkey poop. Jeg har drømt, at det er livsfarligt, så vi skal ikke kaste med det, vel? Okay. Are you ready for this? Jeg håber, den spiser almindelig kød. Det ved jeg ikke. Jeg har slet ikke sat mig ind i. Jeg burde nok læse op på, hvad sådan en baby spiser, inden vi bare laver en baby. Men ved du hvad? Vi kan altid lave en ny baby, hvis det er. Hvordan? Where's the monkey? Hallo? Ah, vent lidt, Anna. Hvad står der nu? Så nu står der gestation. Okay, så det første, de gjorde, det var, at de parrede sig. Det tog 5 minutter. Det er alligevel imponerende. Nu er den færdig også. Og så nu har, så når den er færdig med gestation betyder, at den er gravid, og det er den i 4,5 minutter. Så ja, okay. Så jeg sørger lige for at være klar til den. Gå væk, du bor ikke her! Hvis ikke skyder den, så bliver den bare. Vi ser... Nå. Jeez! Okay, så vi ses lige om lidt, når vi er færdige med at lave babyen. Ikke også, skal vi ikke sige det? Det gør vi! Og vi er tilbage igen. Og om 14, jeg mener 8 sekunder, så er vi klar til hvor... Der ligger et æg mere. Så får vi en baby. Det er lidt mærkeligt, at den laver babyer, når den samtidig lægger æg. Men okay. Det er også... Er det... That's not the one, man. Du snød os. Okay, imprint. Den er baby til at starte med. Baby. Okay, kom herover. Baby. Okay, er du passiv? Jeg kunne godt tænke mig, at du er passiv, hvis du kan noget overhovedet. Okay, den kan ikke noget. Okay. Den starter ud i level 850. Jeg ved ikke, vi bør lige give den noget mad, gør vi ikke? Jeg ved ikke, hvad den spiser. En rage... dem holder vi os lige fra. Okay, vi har masser af mad herinde. Ja, den spiser nok råt kød, gør den ikke? Giver den noget... Jeg ved ikke, det kan også være, den er... Jeg ved ikke, hvad den vil have! Du må sige, hvis du vil have noget andet, ikke også? Fordi, I don't even know. Jeg har ingen om, hvad du vil have. Spiser du det der? Du er mega ligeglad. Spiser du? Du kan godt spise det. Food. Okay, så food falder langsomt. Hvad med health? Den stiger. Jeg ved ikke. Power up. Once cam 23 minutter. Jeg ved det ikke. Det er lige meget med det her kære, sådan noget, for vi har en potion. Vi har en grower potion. Rolig alt sammen. Grow up potion. We gonna do it. You know we gonna do it, mans. Der er ikke nogen grund til, at vi spiller modded ark. Nej, nu skal du ikke springe i luften, vel? Hallo? Ja. Vi prøver lige igen. Grow up potion, ikke også? May will make any baby grow up instantly. I have my doubts. Prøv igen. Okay. Consume. It's not doing it. Den gør det ikke. Okay, det kan være, det ikke virker på demonics, fordi det er der dog. Okay, men så den er der. Jeg tænker, at vi lader den være. Vi kan ikke, jeg ved ikke, hvad han har andet at spise. Vi lader den lige være, og så vender vi tilbage til den senere. Skal vi ikke gøre det? Fordi lige nu, we don't know, mans. Vi ved ikke, hvad den vil have. Vi ved ikke, kan vi heal dig? Det kan vi godt. Okay, vi healede den. Okay, så vi kan godt heale den. Så det er ikke fordi potions ikke virker på den. Den falder selvfølgelig igen til, men den falder til et højere niveau. Og det er fordi den er ved at blive voksen. Så har den et max antal liv, som er mindre end dens max. Fordi det her, det er først det den har, når den er færdig også. Den starter på 7425 milddamage. Jeg har ingen idé om hvor de her startede henne. Jeg har levelet dem begge to, ikke også? Men jeg tænker det er godt, altså. Jeg tænker, den bliver awesome, den her. Okay, nu må vi lige se, om den først bliver moden, fordi jeg ved ikke, hvad vi skal fodre den. Forældrene vil åbenbart ikke give den noget at spise eller noget. Så vi lader den lige være. Ikke også? Og hvis den dør, så dør den. Det håber jeg ikke, den gør. Misforstår mig ikke, altså. Det håber jeg ikke, den gør. Men jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Men vi har en anden mission i dag. Vi skal nemlig ud og finde os en... Hvor har vi? Der. Vi skal ud og finde os en celestial. Vi skal have en celestial dag. Og i dag skal vi have en celestial flyer. Det vil sige, at vi skal have en griffin, eller en argentavis, eller en celestial seeker. Jeg tror, det er dem, der er. Der tror også, der er nogle celestial wyverns.
Vi skal have et eller andet, vi kan flyve på. En Griffin vil være awesome, ikke også? Fordi Griffin kan jo det mega seje, at du kan sidde på den og skyde samtidig. Det er awesome. Det er det, vi vil have. Men jeg har ikke set nogen endnu, så jeg ved det ikke. Og der er også højere level Griffins og sådan noget, vi skal se på et senere tidspunkt. Så det er ikke så vigtigt, at det lige bliver en Griffin nu, fordi det bliver ikke vores primære mount, før vi alligevel får en Chaos på et eller andet tidspunkt. Men så jeg tænker, at vi flyver, og så ser vi, hvad vi kan finde. Har jeg noget på skulderen? Nope. Jeg tænker egentlig, at jeg vil tage... Jeg ved ikke, om jeg vil tage en af dem med, eller... Vi har trackers på dem begge to, ikke også? Fordi så kan vi jo tilkalde dem. Hvis nu vi finder en origin, eller et eller andet, vi vil slå ihjel, eller en primal, så kan vi tilkalde dem, og så kan vi lige slagte med den, fordi vi vil gerne have deres blod og sådan noget, ikke også? Det er derfor, det er awesome med det teleporter mod. I love it, mans! Og hvis vi finder en origin, så prøver vi altså at slå den ihjel. Jeg er ligeglad. Jeg vil prøve at slå en origin ihjel. Okay. Og Toxic vil vi altid gerne slå ihjel. Sådan, de er døde alle sammen nu. Everybody dead. Du er også død. Vi vil nemlig gerne have... Nej, hvem har inviteret dig til festen? Vi vil have deres blod, ikke? Og så er der ikke noget, du kommer og gør det. Okay, vi får den her. Alpha blood. Very nice. Okay, men det er ikke det, vi er kommet for, Kamkin. Vi er kommet for at finde Celestials, skråstrej Primals, skråstrej Origins. Because, so that's what we're gonna do. Jeg ved ikke engang, hvor jeg skal starte med at kigge hen. Jeg ved, det er Magnus Sviks søn, der bor her. Det var hans base, vi var ved at fuldstændig smadre sidst. Så jeg tror, vi laver en alliance med dem på et eller andet tidspunkt. Så jeg ikke kommer til at smadre dem med uheld. Det år også er der nogen, der bygget. Det er meget cool, det her. Det er en meget cool build. Hvem bor her? Kongeriget. Okay, hvorfor flyver den der rundt? Deathwing. Okay. Det er en eller anden, der er glad for Wyverns i hvert fald. Deathwing er en... Hvad er det? Er det en Dodo Wyvern? Nej, jeg synes, vi skal blive tæt på, før vi er alliance. Men man ved aldrig. Det kan være, der er en af dem, der er på aggressiv eller andet. Man ved aldrig. Vel, man ved aldrig. Lad os løbe ud og se, hvad vi kan finde. Fable. Goddammit. Tror lige, du er en celestial eller andet fedt. Okay, lad os lige... Let's get your stuff, man. Let's get the stuff. Okay, gælder om at være hurtig. Der kommer en anden Argentavis, der har set den. Nej. Sådan. Skal vi vise dem, hvem der er boss nogle gange? Det er meget vigtigt. Okay, der er en Apex Poison Wyvern. Den har jeg ikke set før. Så tænker jeg, uanset hvad, så er vi nødt til at tæmme den. Jeg tror ikke, det bliver svært. Måske bare lidt tættere på. Jeg tror ikke, det bliver svært. Medmindre dens poison kan ødelægge os fuldstændig. Hvad nu det? Er noget andet? Nej, vi er good. Okay. Hold op. Woohoo! We did it. Easy peasy. Okay, I kan godt nære jer. Det er ikke til jer. Jeg ved godt, I bare ser aftensmad foran jer her, men det er ikke til jer. Very nice. Apex Poison Wyvern. Vi er nødt til at have den. Også fordi den er level 660, så den er højere level end max level. Og så tænker jeg nok, det lyder mærkeligt, Kamkin. Det gør det. Det er derfor, vi tæmmer den. Så kan vi altid finde ud af, om vi skal bruge... Jeg vil have en celestial dag, bare rolig. Stå nu stille. Hvor tror du skal? Nej. Hvorfor gør de det der? Det er vildt mærkeligt. Okay, vi skal... Du står stille nu. Vi skal bruge 3 Apex Kibbles. Og vi har det, ikke også? Apex. Vi har 6 Apex Kibbles. Very nice. Det er 3 styks. Easy peasy. Okay, lad os lige se, hvordan babyen klarer sig. Skal vi lige give den... Vi giver den lige nogle stykker, så der altid er nogen på den. Sådan der. Han har ikke spist noget endnu, men jeg tænker, det er fint. Altså, jeg ved ikke, hvad den vil. Og så tager vi tilbage. Så tager vi last remote location. Det er smart, man kan det. Det kan jeg rigtig godt lide, fordi jeg har ingen af, hvor det var henne. Også selvom det er lige nærheden af basen, så jeg vil aldrig finde den igen. Okay, are you ready for this? Stå stille, Revenant. Okay. You ready for this? I'm unconscious. Det er... Han har gjort det nu, åbenbart. Han har nok snart gjort det, tænker vi. What the crap?
Den skal ikke have Wyvern Melt, vel? Skal den det? The only thing an Apex Dino will eat. Eat it to gain nourishment. What is food? Okay. Det er kibbelsen, den spiser, ikke? Det er kibbelsen, den spiser. Jeg tror bare, den havde mælken på sig, og så drak den af mælken, og tænkte, jeg behøver ikke spise din kibbels. Men det gør du, ikke også? Det gør du faktisk. Du skal spise min kibbels. En af de andre ting, vi skal teste ud med den, er, om vi kan bruge dens poison til noget som helst, fordi det, altså, det kan være, den er awesome til at tæmme med. Vi ved det ikke endnu. Jeg tænker, vi er nødt til at teste ud. Så hvis du... Jeg kan lave en eller anden, kan jeg, ikke? Vent, der er en anden potion, vi kan lave, tror jeg. Potion, suicide potion. Not that one. Not that apex health potion. Nope. Der er nogle, hvad er det, tame? Der er tame helpers. Det er. Jeg har ikke nogen på os, har vi. Har du nogen tame helpers på dig? Det kunne du godt have. Det har du. Tame helper gange 50 gange 200. Tag den der. Jeg går ud fra, at det så bare er at smide den her i. Sådan den der. Den gjorde det. Ja, vi har gjort det. Du fløj bare rundt i din egen verden og anede ikke, hvad der skulle til at ske i dag, hva? Og så kom jeg bare flyve det og ødelagde det helt for dig. Okay, lad os lige tame. Der. Alright. Very cool. Vi tager den lige i lommen her. Der. Fordi det er jo ikke det, vi er kommet for, vel? Vi er ikke kommet for at lege med den der. Det skal vi også bevares, den er mega fed. Men vi er kommet, fordi vi vil finde en celestial et eller andet. Så jeg ved ikke engang, hvor jeg skal starte med at lede. Men jeg tænker bare, at vi flyver rundt. Så ser vi, hvad der sker. Alright, vi er tilbage igen. Men level 580 celestial seeker. Svig sagde, at jeg skulle passe på dem, fordi de havde det med at kunne slå en af sit mount ret hurtigt. Så ja, det er jeg selvfølgelig rigtig spændt på. Vi skal pege frem her for at skyde. Jeg tænker, altså den er 6,6 millioner torber, så vi skal eddermame have nogle bønner i den. Og jeg er også lidt i tvivl om, vi har nok. Jeg tror, vi har nok sådan, hvis vi rammer med de fleste. Men altså, that's not gonna happen. Vel, jeg har lyst til at prøve at bare kaste os ud i det. Se, hvad der sker. Okay, vi ramte den der, ikke? Vi ramte den der i hvert fald. Okay. Blev den sur eller noget? Gjorde den noget som helst? What the crap? Hvad er du for en? Du er en lille seeker. En baby seeker. Okay. Hvad har vi gjort af torber på den? Vi har gjort 70.000 som forventet. Ja. Ingen er sikker på, at den ved, hvad der ramte den. Okay, den virker lidt ligeglad med os. Hit. Det virker som om den er optaget noget andet end mig. Hvilket er fint. Ikke misforstå mig. Jeg kunne godt tænke mig, at den stod stille. Bare lige. Der. Altså, vi rammer den. Den stikker hovedet i jorden. Den vil bare gerne hjem, ikke også? Jeg ved ikke, hvad den laver lige nu. Reload the thing. Okay, rolig nu. Okay, vi skal lige have, hvis den tænker sig at være der noget tid, så skal vi altså lige have en bedre angle på den her. Det er perfekt det der, så kan vi skyde den i det allerfarligste sted. Nu vågnede den op igen. Se, når den laver det her. Let's go. Okay, der blev jeg lidt bange. Ikke også, vi blev lidt bange. Ikke meget. Ikke, not a lot. Okay, lad os lige prøve at give rampen herfra. Der er rampen. Er den sur på os nu? Den virker stadig ligeglad med os! Hvilket er mærkeligt. Okay, men vi har gjort en sjæl lidt skade på den. Vi kommer til at skulle bruge flere bønner, gør vi ikke? Jeg tror godt, vi kan lave en masse mere. Okay, vi make them count. Vi får alle skudene til at... vi misser... vi misser det der. Det var da ærgerligt. 1,1 million. Så vi er en sjældent af vejen cirka nu. Det er. Plus alt det, den formentlig stiger lige nu. Jeg antager, den stiger en masse lige nu. Der er misset ikke. 1,2. Altså det er mærkeligt. Det er lidt irriterende, at når torber kommer op i sådan i millionerne, så kan man ikke rigtig se, om den stiger eller falder, fordi det bliver sådan... Altså det bliver forkortet, ikke også? Så nu står der 1,2.
Hvilket er fint. Jeg går ud fra, at den stiger, altså. Den skal den sige, den skal den sige. Miss. 1,3. Okay, den stiger stadig i hvert fald. Okay, okay, okay. Jeg kan ikke miste skud sådan den her. Nu er det til en bedre vinkel. Man er et better angle, man. Måske oppe? Maybe like this? Nej, det er ikke godt det der. Det er ikke godt. Det er overhovedet ikke godt det der. Det er slet ikke super godt. Det er slet ikke så godt. Det her tror jeg godt. Jeg ved ikke, hvad den har fundet der, men der er et eller andet, den er super interesseret i. Miss. Okay, se, nogle af skuddene rammer. Nogle af dem rammer ikke. 1,5 millioner torp har vi gjort på den nu. Hvor skulle den nu? Hvorfor ved den ikke, hvad der sker lige nu? Hvorfor er den så retarderet? Jeg kan tænke på, hvad har den, når den er så retarderet? Oh, jeg hørte et eller andet. Jeg hørte et eller andet. I heard something. Nok ikke noget. Det er nok ikke noget. Der er nok bare mega neden her, altså. Det er nok for de alle dyrene her neden. Okay. Okay, nu er vi lidt tæt på, vil jeg sige. Nu er vi lidt tæt på. Altså hvis... Ho. Ho. Don't be that way. Don't do it, man. Don't do it. Jeg æder hinanden, det er meget bedre. Det er meget bedre, hvis jeg æder hinanden. Hvad er det for en dino, der er hernede? Altså, det er stadig sådan rimelig frygtindgydende, vil jeg sige. Dernede er der en bionic spine. Okay, den er vi ligeglad med. We don't care about that. Okay, reloading. Vi har 40 skud tilbage. Det vil sige, teknisk set burde det være... Det er ikke nok. Vi kommer til at skue flere bønner. Lad os bare lige blive ved med det her. Hvorfor er det så svært? Sådan. There we go. Hvor er den irriterende. Den er mega irriterende. Det er lige før, vi skulle prøve at stodowiren på den. Se nu, stodowiren bare mega sindssyg og bare giver... mega meget torpæk også. Reload the thing. Reloading. It's been reloaded. Hvor blev den af? Den er der. Så vi rammer med nogle af skuddene, ikke? Men der er mange af dem, der misser irriterende meget. Okay, vi er nødt til at være mere forsigtige med vores skud. Vi er nødt til at lave mere bedre skud. Okay, vi reloader lige. Reloader. Jeg havde et perfekt skud, men vi reloader lige. Vi reloader lige, altså. Det er... Det er sjovt, den ikke bliver sur på mig. Goddammit. Sådan. Sådan. Okay, jeg vil bare gerne have den sådan... Det kunne være fedt, hvis den bare var sådan halvt torpet, ikke? Så skal vi hjem, og så skal vi have 200 pik kugler eller sådan noget. Så er vi good. Den er lidt broken. Den er lidt broken. Det vil jeg bare lige sige. Det vil jeg bare sige. Den er en lille smule mærkelig, den er. Kom her. Du skal ikke være nede i vandet. Dårligt sted for mig at prøve at skyde på dig, tror jeg. Det er nogen af dem rammer altså. Hvor var den af? What the crap? Okay, den er der. Hvad laver den? Er den sur på mig? Eller er den bare mærkelig? Jeg kan se, at jeg ramte den ned i vandet. Jeg har godt ramt den der. Og det kan være, det viser sig at være helt perfekt der jo. No ammo. Okay, så det var det hele. Okay, så vi har fået den cirka halvt ned. Lad os lige... Okay, altså, hvis den bliver der, så er det fint med mig. Men nu skal vi videre med hjem, og så skal vi lave tonsvis. Ja, rolig nu. Let's go home, man. Let's go home. Skal vi lave tonsvis af kugler til den. Okay. Åh, man. Jeg ved ikke engang, hvor mange vi kan lave, altså. Alright, vi tager igen. Og den er lidt mærkelig, den. Jeg har lavet... Skal jeg se, hvad jeg har lavet. Jeg har lavet... Vi har 99 Apex Infused. Det var max, vi lige kunne lave udenbart. Så har vi 14 Primal Infused. Ikke også? De er meget bedre. Nemlig. Så nu har vi 14 af. Vi har 8 i magasinet og 6 på os. Jeg tænker lige at gøre det af med den her måske. Bare fordi du er irriterende. It's dead. It's dead. Also Globok dead. Jeg er lidt i tvivl. Kan vi ramme den derinde? Altså, den er lidt retardo lige nu. Jeg har ikke lyst til at spille min skud, men omvendt så er det også helt perfekt der. Skal vi prøve?
Det var i hvert fald ram. Okay, okay. Det er svært at se, hvor meget torper de her bønder gør. Ved bare, vi skal ikke misse nogen af dem her i hvert fald. Hvordan der? Okay. Jeg er lidt spændt på, om den kan komme fri der, om den sidder fast. Vi missede en af dem. Okay, jeg hader mig selv nu. Jeg missede en af dem. De er super vigtige, vi ikke misser, sagde han. Og så misser han en af dem. Det der er helt perfekt. Jeg tror, den sidder fast. Den sidder ikke fast mere. Okay, den sad perfekt fast der. Skal vi lige prøve at se. Ja, jeg har dræbt din gode ven der. Altså, du er sådan lidt... Du kommer rimelig hurtigt ud af range for mig. Hvilket er lidt mærkeligt. Lige reload the thing. Okay, så vi har 6 skud tilbage i den her. Det er ikke nok til at få den ned. Men forhåbentlig er det nok til, at vi kan få den ned med de... Det er... Det er så mærkeligt, den ikke akroer. Den har akroet på os. Er det ikke, fordi den ikke virker? Altså, den har været sur på os. Den missede vi igen. Der missede vi en. Vi har 3 skud tilbage. Vi skal ikke miste den. Det er... Hvorfor er den så dum? Der missede vi en til. Sidste skud med den her. Den missede væk. Den missede væk. Okay, let's go. Let's go. Vi har 99 af dem her. Hvor skal du hen? Nej, nej. Jeg lige lader med det der. Det er så mærkeligt, at den ikke bliver sur på os. Den er lidt resideret. Jeg håber, den bliver et godt tame, selvom den er mærkelig. Okay, hvad laver du nu? Det kan også være, den... Det kan selvfølgelig også være, den er bange for os nu. At det er der, den er nu. Fordi den har alligevel taget en del torber, ikke? Altså, den er 4,5 millioner lige nu. Jeg skal ikke misse for mange af dem her. Jeg tror, den er bange for os lige nu. Okay. Den er også... Den er powered down. Jeg tror, vi er good. Hvorfor skal den blive sådan? Den er fuldstændig umulig at ramme, jo. God damn it. Okay, vi skal bare få den med det her, altså. Jeg går fuldstændig amok, hvis ikke vi har nok. Også fordi, uanset hvad, så kommer det til at være tæt på. Okay, der... Okay, der er så ikke nogen af dem, der vil ramme. Vi skal lige lidt tættere på dem, bare. What? Okay. Reload. Okay, hvis du vil sidde fast der, det er fint med mig. Det er helt perfekt med mig. Jeg hopper lige af med Dino. Så er det. Okay, hvor blev den af? Okay. Chill bro. Det man kan gøre. Tools. Det er. We good. Der er ikke noget at bange for. Jeg hoppede lige af med Dino. Men det er fint nok, ikke også? Det er fint nok. Så skal vi bare lige have vores spyglass. Hvor blev mit spyglass nu af? Spyglass? Der. Okay. Rolig nu, alle sammen. Ikke også? Den er... Okay, det her er perfekt. Ja. Se, det er nu, det hjælper at spille Counter-Strike. Været main orber, ikke også? For ikke noget. Det er det, jeg har været. Bortset fra den gang, jeg var i face. Hvordan er... Ja. Den misser vi så. Okay, men vi har 77 skud nu. Og vi mangler 1,8 millioner torber. Det burde være fint. Den skal bare stoppe med at være retarderet. Den må hellere gerne sidde fast et eller andet sted, hvis det er det, den vil, altså. Du må også gerne lande et sted og bare slappe af, chill lidt eller sådan noget. Der faldt den sådan noget. Okay, det er super. Reload the thing. Den er ikke sur på os, vel? Nej. Den er ikke sur på os. Jeg er ikke så bange for den nu, fordi nu er den bange for os. Vi har vist den, hvem der er boss. Nu er det den, der er bange for os, ikke også? Så uanset hvad vi gør, så vil den bare prøve at flygte lige nu. What? De rammer de der. Det gør de ikke, men det burde de. Okay. Okay, vi mangler 1 million torber på den nu. Åh, det er crazy der.
Det her vil være super fedt sted at gå ned til gengæld. Ej, jeg skulle reload. Jeg følte lige, jeg havde god salve på den der, mand. Okay, lad os lige holde lidt øje med den. Hvad laver den nu? Hvad chiller den med? Den vil gøre et eller andet der. Jeg ved ikke hvad. Den vil gøre et eller andet. Det er fint. Jeg burde fjerne de her dinoer, ikke også? Det gør vi senere. Først skal vi lige have den her. Nej. Okay, hvor skal den nu? Du behøver ikke flyve derud. Altså, min største frygt er, at den går ned sådan i vandet. Og så det bliver vildt svært at få den af en eller anden mystisk årsag. Fordi den bare synker til bunds eller sådan noget, og der er mega dybt. Det ville være forfærdeligt. Okay, den sidder lidt fast der, ikke også? Den sad lidt fast, den tror, at den kan flygte. Det kan den ikke. Okay, lad os lige se, hvad der sker her. Jeg ved ikke, prøver den at æde de der, eller? Den smadrer en sten der. Vi har den næsten. Altså, 5 gode skud mere. Måske. 1. 2. Jeg går ud fra, at det ikke har noget meget godt, det der. 3. 4. Kom nu. Ram den. Vi har 40 skud tilbage. Okay, vi får den. Uanset hvad, så... What? Gå ned. Gå ned. Den er så tæt på nu, dudes. Jeg tør næsten ikke... Den er stadig sur. Okay, men den kunne godt gå ned sådan nu, ikke? Den er nede! Jesus! Okay, der var et helt kort sekund der, hvor jeg tænkte, what the crap? Okay, har du tænkt dig at gøre noget her? Jeg ved det ikke, Alpha Featherlight. I don't know, man. Jeg bedøver dig lige, jeg mener. Okay. Vi bedøver den lige. Okay, den skal have en Celestial Kibble, hvilket passer mig helt fint, fordi det er lige præcis det, vi har! Hvad laver du om den der? Er der noget der efter mig? Okay, let's go. Nødt til bare at gøre det nu. Der. Han har gjort det! Jeg har ikke tid til at kigge på den nu. Vi kigger på den senere. We gotta go, man! We gotta go! Alpha Featherlight. Var det noget? Skal vi bruge den? Tror jeg ikke. Okay, let's go. Vi har gjort det! Skal vi lige... Alpha Sega. Skal vi lige drifte den her Bionics? Jeg ved ikke, om vi får noget cool af Bionics. Mit umiddelbare bud er nej. Jeg ved ikke engang, hvad vi har fået. Okay, lad os komme hjem. Vi har gjort det. Vi skal ikke... Don't tempt fate, vel? We got to go home, man. Alright, vi er tilbage igen. Den er lidt cool. Den er lidt retarderet. Den er lidt mærkelig. Altså, den sidder på sin forben. Det er et mærkeligt dyr, der... Den sidder på sin forben, og så løfter den bagbenene op. Jeg troede først, den var bugt, og har prøvet at ride lidt rundt på den. Det er sådan, den gør, ikke også? Og så ser den bare mega crazy ud. Prøv at se. Det der, det ligner noget for Alien. Du ser lidt mere almindelig skræmmende ud. Du er sådan lidt mere Game of Thrones skræmmende, ikke også? Det her, det er sådan lidt mere Sigourney Weavers Alien skræmmende. Hvilket er cool. Lad os lige tjekke deres stats ud. Den her tæmmer ud i 870, og du tæmmer ud i 988. Wow. Du starter ud med 1, 2, 3, 4... 360.000. Okay, altså, jeg tror ikke, den her kommer til at være særlig cool. Den eneste grund til, at vi har tæmmet den, er fordi, jeg håber på, at måske kan vi... Altså, måske er den awesome, sådan torpor-wise. Lad os lige prøve det. Så torpor burde være der, ikke? Jo. Den gjorde ikke noget. Prøv det igen. Den gør skade, hvilket er fint. Torpor, nothing. Hvad gør den... Har vi ikke slået på, så vi kan se, hvor meget skade vi gør? Øjeblik. Jeg ved ikke, hvorfor det forsvinder. Hvad er du for en? Tekst, det kunne tage også. Fint. Okay. Så sikker det her. Kan vi ikke... Altså, du er en poison wyvern. Kan du ikke poison noget? Hvad? Poison wyvern.
Altså, den gør skade, men den gør ikke torpor. Lad mig sige, jeg er lidt smule skuffet. Jeg havde lidt regnet med, at den ville gøre torpor. Hvor meget skal jeg gøre? 10.000. Det er ikke dumt, altså. Det er ikke dumt. Ain't no bad. Ikke dumt, ikke dumt. Okay, den er meget fin, men jeg har lidt håbet på, at den ville gøre torpor. Altså, den er ret... Altså, den ser mega cool ud. Den ser awesome cool ud med. Om vi kommer til at bruge den... Pff, det tænker jeg ikke, vi gør, altså. Fordi hvis den ikke den kan torpe noget... Hvis den ikke den kan torpe noget, så er den jo fuldstændig useless, altså. Okay. Ja, undskyld, jeg skal ikke kalde dig useless. Du er en god dino. Du er en god dino. Vi prøver noget andet med dig. Fordi jeg har prøvet at kigge lidt på den her. S plus multitool. Ikke også? Den har sådan en... en chibify-funktion. Og det betyder, at vi kan gøre den til sådan en kæledyr. Og jeg ved ikke, om det er alle dinoer, den sådan virker med. Men jeg har lyst til at prøve. Kan vi chibify dig, for eksempel? Vi kan claim, mating, whistle mode, falling mode, wandering mode, creeping mode, turret mode, kill mode, spay mode, chibify mode. Kan vi ikke chibify dig? Okay, men chibify, det er det der, hvor man gør den til det der kæledyr. Så det kan vi, det er åbenbart ikke alle dinoer, vi kan med. Det kan godt være, det kun er vanilla dinoer, vi kan med. Okay, fint nok. Men, the main attraction, vores celestial seeker and ting. 870 er den til med ud i. Lad os lige starte med at smide det her på den. Der. Like so. Okay. Hvad har du i liv? Du starter med... Jeg skal altid tælle, ikke også? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Du starter 5,5 million liv. Okay, jeg synes, det er cool. Inden vi gør noget, så lad os lige se, hvad der findes til den. Seeker, Celestial Seeker Armor. Så skal bruge 850 Celestial Hide. Jeg er ikke engang sikker på, at vi har noget Celestial Hide. Ah, lad os lige tjekke det. Måske har vi lidt. Hvordan går det med babyen? Er du færdig? Du er færdig, er du ikke? Oh my god, du er færdig. Du har spist kødet, eller også er det forsvundet. Du er færdig. Okay, det skal vi også. Vi har så meget, vi skal nu. Okay, roll nu. Everybody chill. Celestial Hide. Jeg går ud fra, at vi har bare, hvad der svarer til ingenting, stort set. Vi har lige præcis nok, jo. Skal vi have den her Celestial Seeker Armor i... Okay, 400 skal vi nok ikke have. Vi skal have en. Like this. Sådan der. Okay, det bliver rimelig cool der. Hvor min... Er den her? Primitive Celestial... Kan vi opgradere den, eller kræver det også Celestial Hide? Bare fordi, hvis vi nu kunne, ikke også, så ville det være cool. Attempt upgrade. Så vi lige at trykke salvage. Ja, vi skal bruge... Vi skal bruge mega meget. Tog jeg den? Giv mig den. Okay, så det kan vi ikke, vel? That's not a thing. Det kommer ikke til at ske. Oh man. Okay, lad os lige give den her på, og se om den ser sej ud. Sejere og rå, fordi lige nu er sådan rimelig sej ud, altså. Der. Kan man overhovedet se, nu har det på? Man kan ikke se, den har det på. Okay. Så vi har to ting, vi skal have. Vi skal ud og teste baby ud her, og så skal vi teste vores Celestial Seeker ud. Og baby, jeg ved ikke, om vi har gjort det, men du får lige... du får lige dem her. Der. Nej. Blev den af? Hvor blev min level up counter af? Har ud jeg den lige? Okay. Den er der. Everybody chill. Sådan der. Okay, fordi så kan vi kalde på den, når vi er derude. Det gør vi. Vi starter med vores seeker, og så skal vi have den her ud bagefter, og de tjekker den ud. Jeg ved ikke, om vi giver levels på den endnu. Se noget. Okay, rimelig hurtigt. Hurtigere end man lige tror. Okay, hvad har vi, vi skal prøve? Apex Ravager. Skal vi vise den, hvem der er boss? 274.000, og vi har ikke engang gjort. Det er vores main mount der. Okay, kan vi skyde fra ryggen af dig? Det tror jeg ikke. Okay, jeg ved ikke, hvor du lavede det her. Men X plejer vi der, hvor man stopper. der kaster du så også op. Vi kan ikke skyde fra ryggen af den, hvilket selvfølgelig er ærgerligt. Så vi kommer til at skulle have en Griffin også. Om det bliver en Celestial, det ved jeg ikke. Men vi kommer til at skulle have en Griffin også, som er federe. Okay, lad os lige... Se det der, mand. Okay, se gør det. Okay, se gør også noget. Se ligner en AOE, ikke også? Hvad med dig? Skal du prøve at se? Højreklik. Okay. Very nice. Så prøver vi lige X herover. Ja. Very nice. Og vi har ikke engang givet nogen levels endnu. Men det egentlig ser ud til den sådan, dens main attack er det fedeste. Kontrol C gør det noget.
gjorde noget. Jeg er ikke lidt i tvivl om hvad. Okay, lad os lige prøve. Gør samme skade. Okay, kontrol C igen. Hvis jeg trykker C her, så nu. Goddammit. Hvad er du? Kan du gå op til Reaper King? Hold op med det! Hvem er inviteret dig med til festen? Jeg skal lige se den der kom til Reaper King igen. Gast to see it, man. Okay, du kan godt høste dem. Jeg kan godt høste dem. Okay, it's burning down. Okay. Okay, jeg tror det er noget med, man sådan på kontrol C, så power man den op. Men hvad det betyder, det ved jeg simpelthen ikke. Okay, vi har glemt noget. Vi har glemt noget meget vigtigt. Vi har glemt noget meget vigtigt. Du skal lige have en... Hvor blev den af? Hvor blev den af? Der. Får lige dem der. Hov, nu skal jeg lige lade med. Okay, kontrol C, kontrol C. Har vi derovre? Demonic Road Rat. Okay, lad os lige starte med at give dig noget liv. Vi starter lige med at give dig noget liv. Hvor mange millioner er det der? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det er 40 millioner. Okay, så vi er på 40 millioner nu. Lad os lige få dig op på 75 millioner. Melee damage. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Og så lige heal dig. Very nice. Okay. Okay, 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 okay. Kontrol C. Og hvis jeg så trykker C her. Jeg tror det er det. Hvor irriterende. Altså, hallo? Okay, er I klar? Are you ready for this? Are you ready for this? Demonic Road Rat is dead! Okay, jeg ved om den også har eksplosiv farlig lort? Jeg ved ikke, jeg har tænkt mig lige at høste den sådan den her. Så vi kan få den stuff. Demonic Hide en masse. Very nice. Det giver lige 895 Demonic Hide. Very nice. Okay. Okay. Okay, hvad har vi der? Okay, lad os lige prøve at tjekke den attack ud nu. Den er som mini attack. 1 million. Very nice. Very nice. Very nice. Og vi... 2 millioner. 2 millioner. Okay. Okay, hvad er du for en? Alpha Diver. Det er vel lige meget. Du er død. Der er metal her. Hvad sker der? Hvor kom det fra? Har det altid været der? Det er lige ved min base. Okay. Okay. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at finde noget primal eller sådan noget. Og flække med Toxic Dodo. We need it. Vi skal bruge Toxic Blood, mand. Det er lidt irriterende, men Toxic Blood er bare hele tiden mangelvare. Hey! Hvem har lært dig manere? What the crap? Har vi ikke snakket om det? Det kommer ind. Det er ikke i orden. Det er ikke i orden. Behavior. Nej, nej. Options. God damn it. Harvest settings. Disable. God damn it. Du skal ikke... Jeg hader den. Jeg hader den nu. Den er virkelig irriterende. Okay, okay, okay. Okay, kan vi finde noget fedt her? Der kunne godt være noget primal eller sådan noget her et eller andet sted, kunne der ikke? Fabled, ligeglade, elder, pff, nobody cares. I don't know. Okay, det er også, lige nu er det egentlig primært bare levels, vi har på den, ikke også? Vi burde tage den over sådan i ørkenen eller sådan noget, og bare level den helt vildt. Det burde vi. Okay, okay, lad os lige se, om vi kan finde et eller andet her. Og så tager vi hjem med den. Vi har også fået en bunke levels på. Vi har 59 levels mere. Okay, vi har 59 levels mere, så får vi lige op på 100 millioner liv. Så dejligt rundt tal. Det er sådan et dejligt tal. Melee damage, let's go. Sådan et dejligt tal. Det er... Yeah. Vi skal selvfølgelig have den op på max. Det er klart. Men det kan godt være at gøre det off cam. Okay, lad os lige tjekke ud. Hvordan har du med vand og sådan noget? Ryger jeg af, hvis vi ryger ned i vandet? Det vil være lidt irriterende. Det ville det være lidt en streg i regningen. Der er kun en måde at finde ud af det på. Det vil jeg dræbe dem her, inden de æder mig. 5 millioner skade gør vi nu. Okay. Det gør vi, det gør vi. Jamen det gør vi. Det var irriterende. Det var, kan vi? Kom her. Du kan tydeligvis ikke lide vand. Okay. Det er lidt en streg i regningen. Vi kan ikke skyde fra ryggen af den. Mesopithecus. Vi kan ikke skyde fra ryggen af den. Den er død nu. Helt er stat. Og vi rører af, hvis vi er i vand. Okay. Hvor blev den af? Jeg skulle høste den. Åd du den? Åd min raptor den? Raptoren åd den, tror jeg. Jeg hader den. Hader raptor. Hader raptor. Altså, så mange demonics er der ikke, så det kunne være fedt, hvis de bare lige lød mig høste den, når nu vi fandt nogen, mand. God. Sur nu. Sur, kom gen. Okay, jeg flyver lidt rundt og ser, om jeg kan finde den kugle. Hvis ikke, så ses vi bare i... Der var den. Der var den. Lad os lige ud. Okay, det er hævn. Det er hævn nu. Det er hævn.
Jeg har ikke lavet en seng endnu. Okay, vi skal spawn hen ved den mandige el. Hvem er den? Hvor er det dumt, det der? Altså. God dang it. Okay, er det ved den mandige el, det her? Fordi den mandige el, der er vi så heldige, at... At der har en sådan en her. Som jeg ikke kan bruge lige nu. Personal owner elgen. Lad mig lige bruge den. Oh my god. Oh my god. Og vi er tilbage igen. Min arm er gået i stykker, og vores Celestial Seeker tog en del skade, men det lykkedes. Dermed havde en teleporter, jeg kunne bruge til at komme hjem. Og det minder mig om, jeg skal nok have bygget nogle senge i min egen base. Kunne det ikke være en idé? Det er bare fordi, jeg tænker, vi dør aldrig, vel? Vi dør aldrig, og så sker der alligevel, at vi dør. Men vi er nået til det punkt, hvor vi skal give vores dinoer fra sidste episode et navn. Et navn, som I har været med til at vælge. Og vi har fået nogle rigtig gode bud ind. Det er Mark, der synes, at handen, er det handen det her? At han, you the male. You the male, ikke også? Skal hedde? Er I klar? Cæsar. Er det rigtigt sted? Jeg tror, er det rigtigt sted? Jeg ved ikke. Han staver det sådan, der. Det kan godt være, det sådan, der. Vi staver det sådan, der. Mark, det bliver sådan, der, ikke også? Og hunden skal hedde et andet godt imperisk kejsernavn, som er... Gertrud. Gertrud er rigtig godt. Rigtig godt kejsnavn. Tusind tak skal jeg. Jeg synes, I skal være med til at bestemme, hvad vores Celestial Seeker skal hedde. Jeg ved ikke helt. Jeg tænker ikke, det er nødvendigt at navngive det. Jeg tænker ikke, vi kommer til at bruge den. Men hvis du sidder inde med et eller andet mega godt wyvern-navn, så kom med det. Og Celestial Seekeren nummer uno. Og så næste episode skal vi også ud og tjekke baby ud, fordi nu er den voksen, ikke også? Den er voksen, så vi... Jeg går lige lidt væk. Vi går lige herover. Vi ser lige, hvad den kan herover. Herover. Okay, nu skal du dø her, eller er den dum, vel? Den er ligeglad. Okay. Vi højre klikker. Rammer vi overhovedet noget, mand? Jeg tænker, den bliver sindssyg. Vi ved det ikke endnu. Jeg forestiller mig, den bliver cray in a good way. Så længe vi ikke fyrer den af inde i vores egen base. Men for nu vil jeg gerne sige tusind tak, fordi du så med. Kunne lide episoden, så smid den nogle likes nedenunder. Og så ses vi bare i den næste.